I dag der skal jeg på åndjagt, og du foregår simpelthen i huset lige bag mig. For i dag har vi altså lejet hele Frilandsmuseet, hvor jeg sammen med Loke Lund skal blive skræmt fra vid og sans. Så nu må vi se, om der er mere mellem himmel og jord. Jeg skal selvfølgelig ikke gøre det alene, så jeg har simpelthen anskaffet mig selveste Loke Lund. Hej. Jeg er fucking bange. Har vi hinanden? Nej. Stikker du af for mig? Ja. Tak for det. Derfor har jeg også lige anskaffet mig en anden, fordi jeg kan ikke regne med ham her. Så jeg har Mia med. Men Mia, hvad er det, du laver til daglig, som kan hjælpe os i dag? Til daglig er jeg journalist, men i min fritid har jeg en ret fucked up hobby, hvor at jeg besøger hjemsøgte steder og optager det til noget podcast, der hedder Uhyggeligt. Og vi er enige om, at der er ikke noget her, der fusk. Altså alt det er, at det er ægte. Ja. Så det er ikke ligesom dine andre videoer? Alright, tak. Jeg vil bare sige, at jeg er ved at skide i bukser. Altså det her det er helt klart en af de videoer, hvor jeg har sagt, det gider jeg faktisk ikke. Men nu er jeg her. Så lad os høre den første historie om Lynnestakgården og komme i gang. Gennem årene har nattevagterne på Frilandsmuseet oplevet så mange mærkelige ting, at de begyndte at føre en bog over, hvad der skete af uforklarlige ting under deres vagter. Flere af nattevagterne har hørt en sagte lyd af violinmusik komme fra de mørke stuer midt om natten. Og når de så har undersøgt, hvad der kunne være forklaringen på violinspillet, så har der intet været at finde. Mange har fortalt, at man kan føle, at man ikke er velkommen på gården. Nogle dage er gården bare en tom gård. Andre dage er det som om, man forstyrrer nogen. For flere af vagthundene har knurret og gødet, når de har nærmet sig Lønnestak og nægtet at komme tættere på. Du går bag os. Damerne først, ikke? Tak. Så jeg kan gå bag os her. God lyd. Nu skal vi hen af. Har meget gammeldags. Vi er kommet ind i, hvad jeg vil mene var spisestue. Ja. Er jeg korrekt? Det har det blandt andet været. Mm-hmm. Altså, det her det er det overnaturlige. Så selvom jeg kommer til at snakke om det her, som om det er faktuelt, så er der ikke en skid, der er faktuelt. Altså, der er jo ikke nogen regler, det er spøgelser, det er mærkeligt. Men det, jeg plejer at gøre, når jeg er ude og optage et sted, det er, at jeg lige siger hej, og vi sætter en intention sammen, hvorfor vi er her, hvorfor vi er kommet, og hvad vi vil have ud af, at vi er her. For simpelthen lige både at vise respekt over for stedet, vi er, men også lige selv at komme in the mood. Så starter vi med at sige hej til alle beboerne på Lynnestakgården. Hej til alle beboerne på Lynnestakgården. Vi er kommet for at hilse på jer, så hvis I har lyst til at vise, at I er her, så kan I gøre det ved at banke på noget. I kan lave en lyd, hvor I er. Jeg plejer jo normalt at give lov til, at det spirituelle kan bruge af min energi, fordi at man siger, at spøgelser og ånder har brug for energi til at manifestere sig. Er I okay med det? Ja, jeg har ADHD. Så du har masser af energi. Man skal altid sige højt, hvis man nu oplever et eller andet. Det gør jeg allerede. En eller anden gammel mand, og jeg ved ikke hvorfor. En gammel mand? Med skæg. Ej, put pomfritterne i posen. Ej, det orker jeg ikke. Det gør jeg. Ej, jeg kan ikke lide det her. Kan du ikke komme her? Ej, jeg gider ikke. Du kan lige have ham for dig selv derovre. Så jeg hører noget lidt klamt. Det er fordi, jeg er sådan, du ved, når hun siger, man kan mærke ting, så er jeg sådan for stiv pik. Det har noget med noget at gøre. Det rejser sig. Jeg synes, det er koldt. Der er koldere herinde. Og det kan jo både være et Det er tegn fordi, der er på... flere vinduer nok. Til at sige, det kan være et tegn på, at der er flere vinduer. Men åndelig aktivitet kan selvfølgelig også føles meget pludselig koldt, eller du kan mærke en vind, selvom at alting er lukket. Følg Hør en de der brise. klik herovre fra? Ej, shut. Lad lige være. Nej, jeg vil se Nej, men der var... Nej, stop. Ej, please. Jeg gider faktisk ikke. Ej, oprigtigt. Jeg får gåsehud nu. Jeg får oprigtigt gåsehud, motherfuckers. Hvis det var dig, der lavede den lyd, så prøv at lave den igen. Jeg er lidt stille lige nu. Yeah. Men det er nok fordi, der mangler noget energi. Og det grin, latter, alt det der giver noget energi. Syng en sang, det giver også god energi. Så, Ghostbusters! Okay. Sorte penge, fuck SU. Gjort det længe, det er glemt nu. Fuck industrien og vær kendt nu. Gør det til gaden og ghettoen. Stadig gavet planer, hvor skulle jeg være andet. Og det vil være altid, da jeg vil knalde de andre, det sjældent, der er sjældent forbandet. Der er faktisk en følelse nu. Så, kan I mærke det? Jeg blev helt glad. Jeg går for det. Lad Det var mig. din idiot. God energi. Man siger, at grunden til, at gården var forbandet, var fordi, at en af de første ejere af gården stjal et guldur fra en sømand. Allerede inden, at man i 1960'erne skilte gården ad og satte den til Frilandsmuseet, var der masser af mærkelige historier tilknyttet Lynnestak.
De lokale på egnen var næsten bange for gården. Folk på egnen fortalte, at der hvilede en forbandelse over familien. Børnene døde nemlig på stribe. De var både syge og svagelige og handicappede, både mentalt og fysisk. Men hvorfor var de så forbandede? Man sagde, at det hele skulle være på grund af et guldur. Som sagt, så lå gården ved vestkysten. Et område, hvor mange skibe forliste i de høje bølger og voldsomme vejr. Og her går historien altså på, at en af de tidligere ejere af gården var så heldig at finde sådan et guldur. Desværre lå det i lommen på en sømand. En sømand, som i nogle gengivelser ikke var helt død. Og legenden lyder så på, at Lønnestads gamle ejer slog sømanden ihjel, og så tog han gulduret med tilbage til gården og efterlod den døde sømand på stranden. Men der blev han ikke liggende, for historierne fortæller, at spøgelset af den gamle sømand nu gik igennem stuerne hver nat for at finde sit guldur. Kære herre sømand, hvis du kunne tænke dig et nyt ur, så træd venligst frem ind til spisestuen. Jeg har et okay dyrt ur i hånden. Måske ikke guld, men altså... Det er sølv. Hey. Jeg tror ikke, han giver så meget for sølv, lyder det til. Okay. Men rummet, du ser heromme bagved, det er det, man kalder et sortekammer. I midten af huset finder man et lille kompakt rum. Det er blevet kaldt sortekammeret eller det mørke kammer. Der er lige præcis plads til en meget lille seng, næsten som havde den været til et barn. Og så står der også en stol derinde. Og grunden til, at værelset blev kaldt sortekammeret, er fordi, at der ikke er nogen vinduer ud til. Der kommer simpelthen intet naturligt lys ind i rummet. Og i det her lille mørke rum, der har Peder boet. En enten psykisk syg eller udviklingshæmmet mand, som var en af sønnerne i familien. Præcis hvorfor at man har valgt at have ham i det her værelse. Det kan man ikke sige med sikkerhed, og han var altså ikke den eneste af sin slags i familien. Man sagde nemlig, at de var forbandede. Peder, jeg har medlidenhed med dig. Altså, jeg har også været i specialklasse. Jeg synes, I skal prøve at kigge på det her lille rum. Er det det her? Det her inde, ja. Hvad kan vi se? Var han søs på herren? En af museumsvagterne herude har 2 gange, imens hun har gået aftenrunde, ligesom og lukket ned og tjekket, at alt var, som det skulle være, har hun set dynen derinde bevæge sig ganske let, som om der var nogen, der lå og trak vejret. Jeg har taget nogle forskellige ting med. Nogle triggerobjekter og noget, vi kan bruge til at kommunikere. Så hvis der kan vi prøve at kigge på noget af det. Det skal det. Ja. Mia, du har fundet lidt fine sager frem. En abekat. Miau. Ja. Den er fandme nøjeren. Ja. Den bevæger sig også lidt. Det var... Så pas på. Fuck! Og så har vi, dig rører jeg ikke ved, en elefant. Jeg rører ved alligevel. Nogle tændstikker. De er For fra victory! 2. verdenskrig. Er det sygt? Hvad var det der? Hvad? Stop. Hvad for noget? Jeg hørte du. Verdenskrig. Jeg får kuldegysninger nu. Ja, jamen det er da klart, hvis du har hørt noget. Ja, det var sådan. Så jeg tænkte, vi kunne prøve at sætte noget af legetøjet frem til børnene, for at se, om det var noget, de måske kunne have lyst til at lege med. Ja. Er der en af jer, der har mod på at gå ind og sætte noget legetøj frem? Og så kan det være, at du har lyst til at sætte den der ind til Peder. Prøv lige at se den her fucking abe. Sorry, ikke, men... Ludvig, du skal ikke lave fis og løje med mig. Så filmer du lige herinde. Ja. Så filmer du herinde. Det er her, vi stiller den. Vi stiller den. Okay. Piger, leg løs. Cigaretterne og tændstikkerne kan vi måske lige... Det er godt til en sømand. Ja, Rosenmand. Bare herind, tænker jeg, og så... Værsgo, tag for dig. Ryg noget. Jamen, nu vil vi Ouija board. Ouija board. Let's play! Det er måske et dumt spørgsmål, men har I prøvet at spille med et Ouija board før? Jeg tror, jeg har faktisk. Altså det I gør, det er, at I sætter en finger på, meget let. I skal kun sådan lige røre, og så starter I med at køre med uret 3 gange rundt på pladen. Og så inviterer vi til, at der er nogen, der kan komme og kommunikere med jer. Og så siger jeg bare lige igen, vi vil gerne bede om, at I er beskyttet, og der kun kommer folk forbi, som har gode og ordentlige intentioner. Skal vi gå ud imens? Ja. Og så prøve at give jer hen til det. Godt. Vi får lavet produktionsbladet nu. Så kører jeg selv lige lidt. Nu spørger vi, om der er nogen her. Ja. Det er sådan, det er simpelt. Ja, okay. Det er ikke et navn. Så vi kører lige rundt 3 gange. Er der Er nogen i det her rum? Så fører os enten hen på ja eller nej. Hvad nu?
Ja, der var der noget, der bimlede derhenne. Ja. Hvorfor bliver du så sur, altså, hvis jeg siger, at I hører noget? Kom fritterne i posen, det findes ikke. Ja, men det er dig, der kan høre ting, ikke også? I den her nattevagtsbog, som jeg har nævnt, der er der også en beskrivelse om en nattevagt, der en aften var på runde, og så går han rundt herude i gården, som er i midten af Lønnestak, og så hørte han en meget mærkelig, krasse skrabelyd, som om det kunne være et horn eller en hov mod porten herude. Så jeg tænker, at det kunne være interessant at se, hvad der sker, hvis man nu stod derude lidt. Kunne du være klar på det? Ja. Du kan få lov til at stå herude med, ikke Ludvig Lehmann, men Lene den selv, og døren bag dig. Nej, jeg skal stå alene. Nå, ja. Og der er ingen kuverter. Ja, den er ikke sjov, Ludvig. Ludvig, den er ikke sjov. Ludvig, nej, den er ikke sjov. Jeg elsker den joke. Ej, tag lige sammen. Sådan for real, tag lige sammen. Ikke lang tid. Vi går ind. Og så står du lige og hygger lidt derude. Jeg tænker, du kan måske lige... Jeg mener det. Du kan prøve at høre, hvad er du til fælles med sådan en gammel vagt, der er her. I hygger. Hallo, det er ikke sjovt. Jeg kan ikke... Hvis der er nogen, så synes jeg, at I skal prøve at gå ud til hende, der står herude i porten. Vent. De sagde, at de godt kunne lide energi. Lad mig lige danse. She take money when I'm in need. Man brugte ikke nødvendigvis det hele, så havde man kun varmet noget af det op. Og nogle af stuerne, alt efter hvilken egen vi er på, blev jo faktisk også brugt udelukkende til at opbevare døde mennesker. Du må også godt sige noget. Generelt så tror jeg ikke på, at der findes onde ånder og dæmoner og alt det der. Bro, hvorfor står de der høretelefoner og dingler? Bro, hvorfor står de der høretelefoner og dingler mellem kamerastangen? Nej. Og her når. Bro, jeg vil nu. Den falder lige ned. Den falder lige helt vejen ned. I så det godt. Ej, jeg vil nu. Nu skal hun ud foran. Jeg er helt sikker. Nej. Hvad skete der? Jeg sagde til at det der hans høretelefon, de stod og dingler. Og så det jeg siger, så falder det helt ned. Og så var der en eller anden, der sådan bankede på døren. Nej, det var ikke en af jer, vel? Nej. Vi har stået derinde. Er du okay? Ja, og jeg bare, what the fuck? Det kan jeg godt forstå. Skal vi prøve at sende Loke ud, måske? Ja, nej, det kommer ikke til at ske. Jeg tror det er. Jo. Jeg vil sige, hvis man sidder og ser det her og tænker, jeg kan ikke høre en skid. Altså, men det er lyde, der kan være meget fjerne og svære at fange. Der er et eller andet med det overnaturlige, der piller lidt ved elektronik og sådan nogle ting. Er der noget, som du tænker, vi ikke har fået med øjnene, som vi har fået med kameraet? Jeg har prøvet før, da jeg kom hjem og lyttede til nogle optagelser, der imens vi gik og pakkede ud, så havde jeg bare smidt en mikrofon på et bord. Og da jeg kom hjem og lyttede til det, så kunne man høre nogen, der viskede, hej. Ej, du må godt sige det med normal lyd. Men lige før vi skulle gå, hører Loki en sidste uforklarlig lyd. Jeg synes bare, du bliver her, og vi går. Var det, altså... Det var hurtigt, Trine. Og vi går. Der var nogle hurtige, sådan der er en løb igennem stuen her. Så er det da på tide, I kom herind. Nu har vi spurgt så længe. Ej, jeg vil gerne ud nu, faktisk. Vi er lige gået ud af huset nu, fordi vi kan ikke mere, og der sker nok heller ikke mere. Vi tænker, at de er gået i seng faktisk. Vi har oplevet lidt forskellige ting. Ikke det store, men det føler jeg også bare viser, altså sådan, at der er ikke noget, der er planlagt på. Vi vidste ikke, hvad der ville ske, om vi hørte noget eller ikke overhovedet. Hvad synes du? Jeg synes, det var uhyggeligt. Men jeg var glad for, at jeg havde Mia med. Havde det bare været jer tre parpuder, så havde jeg nok gået for længst. Så lige noget i kommentarfeltet at skrive W Mia. Så husk at like og subscribe, det betyder virkelig, virkelig meget. Og husk nu, det er helt gratis. Og så skriv lige noget i kommentarfeltet, om du selv vil tage herud. Så igen, tusind tak fordi I så med, og vi ses i min næste video.